Forbehandling inden spartling. Inden underlaget præmes med Alfex Mix Primer, skal det omhyggeligt rengøres for f.eks. støv, fedt, sæberester eller cementslam. Hvis du spartler flere lag planmix oven på hinanden, skal du præme mellem hvert lag. Primeret påføres med kost eller rulle og har en tørretid på cirka en time. Det er underlaget, der afgør, om primeren skal påføres koncentreret eller fortyndet med vand. Forbrug og blandingsforhold kan du læse om på emballagen. Ved tætte underlag, som f.eks. gamle fliser, skal overfladen svummes. Det, man svummer med, er en blanding af Planmix 50 og Mix Primer i forholdet 1 del primer og 2 dele pulver.